You to be for me, så så bliver vi mega rige. Vi køber en lejlighed i København og spiser sushi. Vi skal danse jo, ikke? Jeg har bukse i, så jeg kan ikke lige gøre det der. Til min kanal. Som I kan se, så sidder vi med en masse forskellige mennesker, som I måske kender. I det ene hjørne har vi Josefine Simone. Yeah. Woo. I bunden her, der har vi Oscar Elias. Yeah. Subscribe til, kender du det? Og Josefine Simone. I dag, der skal vi lege, hvem i dette rum. Og det går simpelthen ud på, at vi siger, hvem i dette rum spiser mest fisk eller noget. Så skal vi alle sammen pege på den. Vi tror, spiser mest fisk, ikke? Det er mig. Det er 100% Oscar. Ja, det er 100% Oscar. Hold kæft, man. Jeg spiser sindssygt meget laks. Jeg har forberedt en masse spørgsmål, hvad man siger. Spørgsmål. Som vi vil gå igennem. Så skal vi bare gå igennem den video. Yes, yes. Yeah. Lad os alle sammen sige. Nu ser jeg, Mikael rigtig sådan en. Okay. Hvem i dette rum har kysset flest? Okay, jeg sidder med tællet ned, og så peger jeg. 3, 2, 1. Hvad? Er det for mig eller sammen? Ja, jeg tror, ja. Hvad? Ret sikker. Ret sikker, det er. Hvorfor det? Plus drenge også. Ja, så er det helt sikkert også. Hvem i dette rum får først børn? 3, 2, 1. Det er så meget. Det gør højst sandsynligt. Det skal det i hvert fald. Eller sådan noget galt. Ja. Det er ikke sikkert, at jeg gør, men Bix gør i hvert fald. Hvem i dette rum laver bedst mad? 3, 2, 1. Jeg ved det fandme ikke. Fuck. Hvad peger du på mig? Laver jeg bedst? Jeg tænker bare, at jeg kan ikke pege mig selv. Jeg peger på Jose taktiske årsager. Jeg ved ikke sådan, det... Ej, jeg bare sagt, jeg skal ikke jeg synes faktisk, jeg er god til at lave mad her. Jamen det gør du. Hvorfor peger du på Elias? Jeg spiller taktisk. Hvem i dette rum er den dårligste taber? 3, 2, 1. Ej, det ved jeg faktisk ikke. Nej, jeg ved ikke, men jeg tror faktisk, jeg peger på mig. Pisse dårlig taber. Ja. Jeg smadrede hende i kalde her i går. Nej, det er rigtigt. Jeg troede, du sagde, og du det var kan... rigtig dumt, fordi så faldt der ikke noget af. Nej, så faldt der ikke noget af på aftenen. Det var lidt af. Ja. Hvem i dette rum har dårligst humor? 3, 2, 1. Altså, jeg ved godt, jeg synes, jeg er pisse sjov. Ej, det er fandme. Altså, jeg er ofte den eneste griner. Nå, du er ikke snart, pisse sjov. Nå, tak, Oscar. Nej, dig. Shit, det er dejligt, det der. Ja. Hvem i dette rum slår først op? 3, 2, 1, nu! Og nu peger man bare på par, ikke? Det er jo er det meget fornuftigt, at vi peger på hinanden, der ikke er selv, ikke? Og så har det været et problem. Ja. Ikke været sådan. Er vi okay, igen? Er vi okay, eller hvad? Er vi okay? Hvad laver du? Er vi okay? Du skal give mig penge. Hvem i dette rum er mest romantisk? Efter det stunt, du lavede i ferien her. 3, 2, 1! Fuck, jeg har ikke haft muligheden endnu. Nej. Fuck, det er så meget. Historie, ja, historie! Jamen, det der sker, det er mig og Jøs, vi havde haft en alvorlig snak om aftenen, og så tænkte jeg, skal jeg fandme lige vise hende, hvem der er en stor stærk også i, og kan tage vare på sin musling. Og så gjorde jeg det. Gik ned i Rema. Og så sagde jeg, skal fandme have nogle rosenblade. Så sagde jeg, vi har ikke nogen rosenblade. Så sagde jeg, hvad har I så? Hvad fanden kan jeg gøre her? Jeg skal lave et stunt derhjemme, mand. Hun sidder og venter derhjemme, mand. Jamen, vi har roser. Ha! Det var med nogle dyre roser, mand. Så købte jeg dem. Masse roser. Spredte dem ud på gulvet. Tænd badekarret. Put noget CB. Så ren lys. Lidt asti. Nogle fine vinglas. Og så overraskede jeg hende med det. Det var rosé. Ja. Det var værdigt. Det var værdigt. Ja, det var værdigt. Det var værdigt, okay. Men hvis I kunne tænke jer at se, hvordan det ser ud, så der ligger der billede på Josefs Instagram, som I kan... Ja, det kan poppe op lige her. Ja. Rigtig romantisk. Det var lækkert, og jeg nød også glæde af det bagefter. Det må jeg indrømme, at det var rigtig lækkert med de rosenblade der. Ja, det er dejligt, men det var mest til mig selv. Hvem i dette rum vil ikke kunne gå forbi et spejl, uden at kigge sig selv i spejlet? 3, 2, 1. Ja.
Jamen, det er jo ikke fordi, jeg gør det hver gang. Altså, det lyder som om, jeg bare sådan er rigtig. Nu skal du kigge mig så spørge. Men altså, jeg er nok den, der gør det mest, ikke? Er det ikke bare sådan der? Det er fordi, jeg godt forstår, når man er så smuk, så jeg godt forstår, man også kigger på sig selv hele tiden. Ja. Yeah. Nåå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  no! Undskyld, det er mig, der flød. Jeg var først. Hvem i dette rum er mest barnlig? 3, 2, 1. Det er ikke særlig svært. Ja, det er Elias. Du ved, sådan mest fjolle, lege og... Lege med lege. Legesyg. Ja, der er, ja. Nå, så er det der. Ja. Jeg tænkte sådan, det ved sådan rigtig sådan... Jeg ved ikke. Det var det dig. Det er de jer to, ikke? Det er også, det jer to. Jeg vil også bare vende på... Ej, I kan f***ing også være... Ej. Det er jo bare hygge. Du er 9 år gammel, ikke? Jeg er 9 år gammel. Ja, du er 9 år gammel, din lille en. Jeg er bare en lille en. Du er bare en lille en. Du er også bare en lille en. Nej. Jo. Nej. Jeg er 19 år. Du er 7 år gammel. Det er oppe ad bakke, det her kæmmer. Hvem i dette rum har bedst humor? Okay. 3, 2, 1. Det har jeg fandme, jeg har. Hvor fanden peger du på mig, din svin, mand? Nå, ja, der er... Jeg kan lige Josefs pege på dig. Det synes jeg. Du er så fucking sjov! Ja, fandme også. Elias, han er fandme sjov. Fandme også idiot nogle gange, altså. Ja. Okay, hvem i dette rum er mest moden? 3, 2, 1. Elias, gør du det med imod mig? Du er lige blevet kåret som mest barnlig, altså. Altså, jeg tænker nu... Fuck! Altså, jeg tænker også, jeg bor i lejlighed, jeg betaler regninger og har min egen forsikring. Fuck, og... Ja, det er de kedelige ting, ikke? Voksenlivet. Det lyder fandme nede. Hvad er det for en af gangen der? Først var det blæst. Så jeg tror, det er noget her. Du kunne faktisk godt se det der. Kunne I se det? Ej, hørte jeg sådan lyd? Nej, nej, nej! Hvem i dette rum prutter mest? 3, 2, 1. Det er fucking ikke mig. Ej, det er så meget dig. Det er fucking ikke mig. Hvad for, ja, jeg har hørt til dig. Det er også mig, hvad jeg er mest hørt. Det er også, hvad jeg er mest hørt. Så. I driller mig hele tiden. Hvem i dette rum har mest sex? 3, 2, 1. Hvorfor er det mig, Oscar? Hvad? Jeg tror også, det er også. Hvorfor er det på dig selv? Nej, bare på os to. Tror jeg det? Hvem i dette rum tjener først 1 million? 3, 2, 1, nu. Okay, tjener. Ej, den skulle nok være op, tror jeg faktisk. Hvem har brugt flest penge på unødvendige ting? 3, 2, 1, nu. Unødvendige? Ja, sgu da. Jeg har købt så mange unødvendige ting. Tøj og sådan, som jeg ikke har brug for. Fandt med at udnytte Wish alt for meget. Det var lort. Altså. Jeg tror stadigvæk, jeg har brugt for mange flere penge end dig. Ja. Shit, man. Hvem i dette rum bliver først gift? Okay. Hvad? 3, 2, 1. Ja. Vi har snart ikke om det. Nej, de har stadig gift os, så... Nej, jeg vil ikke giftes. Nå. Det koster så mange penge, altså det lort. Hun vil have en kjole til 30.000. Ved du hvad? Det skulle koste 50, hvad snakker du om? Hvem har lavet den bedste video? 3, 2, 1. Det er selvfølgelig, synes jeg selv. Ej, men er du lige realistisk? I kan ikke svare jer selv. Altså, hvem har flest subs? Det var lidt... Lad os sagt det der. Bare med de her flere stop, så behøver du ikke have det. Nej, det er video. Jo. Nej. Jo. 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 Vigtigt. Jo, lille musik. Lille musik. Nå, jeg tror, vi vil sige, at det er alt for denne video. Tak, fordi I gad at se med. Husk at følge alle de her dejlige mennesker på deres YouTube-kanal og på deres Instagram. Det vil blive linket i beskrivelsen, og deres Instagram vil stå lige her. Hallo, mand. Hallo. Hallo, mand. Hold i ryggen. Hej! Okay. Hvad skal vi lave til aftensmad? Hvad vil vi have? Hvad skal vi lave? 3, 2, 1. Ej, hvor er I sindssygt mærkelige. Gå lidt ned i knæene, så skal vi sige... Jeg gider slet ikke være imellem jer to. Hop, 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 hop.